YouTube, vi er startet i et møgjas og helt dumt vejr. Og det er rimelig irriterende. Men jeg skal finde mit hjem i dag. Hov, der. Jeg skal finde mit hjem i dag. Og det håber jeg, jeg håber, at det er godt. Og jeg ved godt, at den lægger rigtig meget. Og grunden til, at det er så sløret og lidt mørkt måske nok, fordi jeg filmer med en iPad. Men jeg håber, I nyder det. Så det er lidt Minecraft til. Men jeg fik lige lyst til at filme. Ja, jeg lige sidde det som Minecraft-film. Som nogen, der spiller Minecraft. Så fik det selv lyst. Og så fik jeg selv lyst til at lave en. Jeg skal lige... Så er jeg lige dernede. Godt. Lidt mere lær. Det er svært at høre det her med så meget vand. Så skidt sammen, hvad er det her? Jeg tror ikke, der er mere at lære nu. Nej, det er der ikke. Der er den der fucking idiotiske, eller den der mærkelige minibøger. Jeg skal også smadre den nu. For gode ting fra den. Håber jeg, man kan. Eller det kan man, tror jeg. Den lækker. Jubi! Jeg kan få rigtig gode ting med det der voksen. Det der vokser det. Smadrer lidt. Hvor den lækker. Det der snart. Den vil ikke snart holde op. Jeg skal lige sådan der. Småtte. Kom nu. Sådan der. Nå. Kom nu. Ja, sådan. Hvis den snart kan holde op, holde det ikke så meget. Hold op, den lækker. Hold op. Den lækker. Jeg tror ikke, den lækker så meget. Nej, det her der ordner alene. Nå, skal jeg lige kigge. Ja, det var det der hus, jeg ledte efter. Yes, der er kiste. Smart det her. Den lækker. Hvor der er svamp. Hvor kom den fra? Okay, der var kartofler. 3 diamanter! What? Der var gode ting her, mand. Hvad? Og jeg har glemt at sige her, at jeg spiller fredeligt, så der er ikke nogen. Jeg tager lige kist med mig. Nogle gode ting, jeg startede med, mand. What? Jeg kunne ikke tro, min egen ånd der, mand. Øjne her. What? Ja, der er vist en kiste herinde, og det har jeg også set i sådan en hus, der er også kister. Det er sjovt, når der er kister, det er meget skægt. Hvad? Jeg plejer der altid sådan en kiste, når jeg har set de her. Nå, det var den selv. Nej, det var det samme. Hjem. Okay, fuck, hvor dumt. Nå, det var vist den minibøge, men... Nice. Og jeg skal lige... Der er bøger. Jeg skal smadre dem. Hvor den lækker. Jeg må snart holde op med det. Hold da. 3 diamond. What, det er grav. Kom nu.
Det er nogle gange, jeg begynder den er så dum. Ja, der blev den nakket. Og jeg vil gerne lave, og jeg havde tænkt mig at lave en hel masse film, hvor jeg spiller Minecraft. Det vil jeg rigtig gerne lave for jer derude, som der ser min film. Håber I gerne vil have den. Og jeg orker ikke at smøre de her børn, men så er gode ting. Kom nu. Sådan. Sådan. Det var ikke så hårdt nu. Er der ikke der kiste? Bare små babyer, der går. Hvad? Det så ud. Det er større ved det, ikke? Det er nice. Er der ikke flere kister? Jo. Jeg vil også gerne have nogle lidt flere diamonds. Kigger det. Det tror jeg gerne. Ja. Der ikke kommer nogen. Ja, lad os gå videre. For der er så møgirriterende miniby. Og jeg havde tænkt mig, at vi skulle... Eller, det er ikke nogen møgirriterende miniby. Jeg havde tænkt mig, at vi skulle... Jeg skulle faktisk have fundet et godt sted allerede. Hernede ved vandet. Var det ikke godt? Det synes jeg kunne være et godt sted lige ved siden af deres miniby. Lige ved siden af deres miniby. Shit, der er gravel. Nej, ikke gravel. Hvorfor skal der altså være sådan en irriterende gravel? Det ser ud til, at jeg skal have mig en pickaxe. Nej. Det var ikke der. Men jeg fik også stjerner. En guldbar. Ej, det var nogle gode ting, man kunne starte med her. Kister. Nej. Jeg har sgu da ikke noget træ. Nå, jeg tror, jeg stopper her. Og vi ses i næste afsnit. Hej hej.